Jeg er uddannet jordbrugsteknolog, så udover at være landbrugsskolelærer, så kan jeg også tage ud og rådgive landmændene. Det fedeste ved at være i flyverhjemmeværnet, det er at løse de skarpe opgaver, som bevogtning af helikopter ved Melodi Grand Prix, eller hjælpe piloter og jæger, når det er sådan, at de skal uddanne sig selv. Det kan være førstehjælp, det kan være det der med at holde hovedet koldt i en presset situation, være tålmodig, som man nu skal på sådan en bevogtningsopgave som denne her. Hvis der er nogen, der har behov for hjælp, så vil jeg gerne stille op. Og specielt til flyvevåbnet og generelt det danske forsvar, som jeg synes løser en super god opgave. Det ville ikke have været muligt at tage afsted på sådan en mission, hvis jeg ikke havde været i hjemmeværnet. Der fløj vi rigtig lavt, der fløj vi taktisk den dag. I sådan et område, der kan man ikke operere som civil uden at have nogle militære færdigheder. Så får man i hvert fald ikke lov at komme ud af lejren. Og man er nødt til at komme ud af lejren, når man skal ud og rådgive i landbrug. Det er jo en mulighed for at udvikle sig, og det er en mulighed for at opleve nogle ting, som ikke alle andre får lov at opleve.